Her kommer der tre ting, som du skal give slip på, hvis du gerne vil have et bedre liv. Nummer 1. Giv slip på al negativitet i dit liv. Om det er tanker, negative folk, noget der giver dig negativ energi. Giv slip på det. Nummer 2. Giv slip på alle begrænsninger. Hvis du føler dig begrænset i din væren, i din fysiske krop, i dit liv generelt, alt hvad der begrænser dig, giv slip på det, og tænk i stedet for, alt er muligt, for alt er muligt. Så det er op til dig, hvad du gerne vil, hvor din grænse er. Så stop ikke dig selv, giv slip på begrænsningerne. Og nummer 3, der bør du også give slip på utaknemmelighed. Utaknemmelighed er en lavvibrerende følelse og en tanke, der ikke gavner dig på nogen som helst områder. Så det er i hvert fald de tre hovedpunkter, jeg vil sige, som der er. Men der er selvfølgelig også andre ting, som du kan gøre for at give slip på ting, som der ikke gavner dig, så du får et bedre liv. Men det var lige tre af tingene her. Det kan være, du fik lidt at tænke over her. Kommenter gerne nedenfor, hvis der er, du gerne vil prøve det, eller om du allerede nu lever efter de punkter, som jeg nævnte her. Du kan se flere videoer her på min kanal. Abonner gerne for at se mine daglige videoer. Og hvis du kan se den video her omkring livsfilosofi, så kan du se den lige her. For eksempel med at stoppe med at tænke over, hvad andre folk tænker om dig. Den kan du se her efter den her video her. Og læs mere ind på ninasjelsunivers.dk. Og vi ses i den næste video.